den har jeg ikke. Fordi... Fedt, fedt. Jeg har den heller ikke. Hvad hedder den? Maru... Maru... 700. Vi var 1.000. Ja, men vi cykler rundt, og så prøver vi at kigge lidt på det her Pokemaps. Og så håber vi, at vi kan fange nogle ting og sære i dag. Det er bare sådan en lille hyggelig aftentur. Det er helt mørkt nu. Som sagt, klokken er kun lidt over halv seks, eller halv syv. Så fik jeg sgu en ny. Super. Det kan man faktisk se. Yeah. Med en Pokeball. Åh, det er på Greyball. Min var 1.000. Åh, danne, Marianne. Hvor meget var din, siger du? 1.300. 1.100. Min var 744. På 3.000. Lægte den bare første gang. Men det er meget fedt her med den nye Halloween-halløj her. At der kommer sindssygt mange Pokémon over det hele, så man får en masse starter. Så det er bare ud at give den gas. Der er masser af gaslis og de andre forskellige Halloween. Hvad hedder det? Det må næsten være spøgelsestyper, ikke? Ja. Men vi lister lidt rundt på cykel her. Den her tur, det er egentlig bare, at vi lige bruger Pokemappet. Man kan jo selvfølgelig løbe ind i Snorlax, men mere bare sådan en tur i området, hvor vi skal have noget candy. Vi cykler for at få lidt ekstra candy. Og så tager vi bare alt, hvad der kommer. Det ser ud som om, der er vælter med Pokémon nu i de her Halloween-dage. Så nu venter jeg lige på, at drengene kommer, så cykler vi. Jeg er sikker på, at vi skal tage det her gemme. Vi står her lige til at tage det. Der er alt for blåt herude. Jeg kan ikke lide det. Hvad? Det gør vi. Mogens, han er ikke klar. Hvad søren er det for mig? Jeg tager lige det. Jeg angiver lige det gemme her. Der er alt for blåt herude i dag. Det er puha, det er ikke pænt at se på. Meget sjovt, at man lige konkurrerer mod drenge. Nu vil Tobi op og tage Lassons gemme. Lasson, det der hedder Lukas Lasson, der også bor herude. Man kan rigtig holde øje med hinanden, gutterne herude. Det er meget fedt. Der er lige fire gemme sådan tæt på, man kan se alle sammen. Stormy.dk, er det storm for din glas, Tristan? Stormy.dk, er det storm for din glas? Okay, han er herinde nu. Han har en slow bro indeni. Sådan der. Og QNO5, siger du der noget? Nej, jeg kan ikke huske, hvad der stod. QNFO eller sådan noget. Det er at man ikke kan se navnet nu, når man angriber. Det kunne være meget fedt. Samtidig med, at man angriber. Sådan. Ej, jeg skal lige prøve at høre, der er tre blå gemme herude. Nu har Tobi taget det ene. Det ser ikke pænt ud. Over på OK her, som ser det ud. Jeg skal lige have det en gang mere, ikke? Skal vi ikke have det her? Så er det rideren mod Storm Slow Bro. Skal vi lige se, om vi kan ligge dernede. Han er højere CP, end jeg har. Ah, Storm. Ja, så må du lige tage den. Ginga. Det var en storm, sgu. Så er der en storm.
Det skal jeg nok høre for næste gang, jeg ser Storm. Det er ikke sikkert. Man! Jeg har overhold. Nu skal vi alle de der blå gemmes væk herude. Kan være i to pips. Den her, så den anden der. Hvor Tobi, han lige har taget den op. Det er meget smart, ikke så sygt, at man lige der. Ah, det gjorde den der. Fik du den, Tristan? Det er dårligt. Fik du Gengar? Ej, jeg kan ikke se den, men fik du Cubone? Så du kan evolve nu? Kommer de løbende. Jeg skynder mig at sætte noget ind. Ja, skynd dig at sætte noget ind her. Ja, han tager det nu, Lasse, så kører jeg op og tager den anden. Kan jeg sætte noget ind i det andet deroppe for dig? Nå, nå. Det er godt, Lasse. Godt løbet. Jeg skal lige op og have et andet gemt deroppe. Tobias, power det lige op, det der! Der er krig nu. Fedt! Tillykke! Jeg skal lige over have det her gem også. Så får jeg dobbelt Stardust og Coins. Meget vigtigt. Jeg skal herop. Jeg løber alt, eller cykler alt, hvad jeg kan. Au. Så er de op her. Det er jo alt, hvad jeg kan. Ej, der er nogen, der angriber det nu. Ej, jeg gider ikke. Hvad fanden skal det her? Og nu lader det være gul. Så tog jeg det i hvert fald. Sådan, to games. Collect, bum, hurtigt. Ha. Godt gået, Rasmus. Godt løbet. Jeg ved ikke, om det var, der havde lige taget det her. Oh, ja. Sådan. Det gav lige en masse starters der, du. Som vi kan bruge herinde. Ikke på Mogens, heller ikke på Gerda. Den der måske, nej. Gert? Ja. Det skal jeg lov. Sådan. Huha. Nå, vi skal rundt og køre på noget mere candy her. Ej, hvor er jeg dårlig for. Så jeg skulle finde den Genka der. Ja, det, jamen, det er den der ja, udvikling af Cubone. Jeg kan heller ikke sige det. Vi prøver op. Marowak. Ja. Det er godt, at vi har nogen til at udtale det. Det var vildt nederen. Den der, hvor Lukas spurgte, der var der en Genka. Den slår væk fra mig. Ja, de er så meget gode. Jeg har set lige, da vi var over i Jylland, så det gemme, vi havde en Genka ind i, selvom Tanjas var rigtig lav. CP. Så synes jeg, den var svær at slå ned. Er det rigtig drenge med de der Pokémon, vi angreb med? Ja. Jamen lige nu så virker Pokémon Maps, det virker ikke så godt. De der Pokémon, ja. Det tager en måned. I dag eller hvad? Nej, ja. For det er tid siden. Måned to. Jamen det er op at køre igen. Er det? Nej. Nå, er selve appen, ja. Nå, okay, ikke den her. Ja. Ja, det er rigtigt. Jeg skal huske det. Der, ikke? Hov. Nej. Den er væk nu. Det er over ved os, ikke? Det er der, hvor vi bor. Honda? Ja, men vi er her. Nej, vi er. Sjovt. Jo, nej. Hvis man trykker her. Nej, jeg vil gerne vores nu. Jamen, vi skal bare lige herover. Der er en Pokémon herover. Så går jeg ind på den. Så går jeg ind på den her. Ja, vi skal lige. Det er en fætter til Mogens. Hvad har du, Lasse? Ah, Mankey. Samme som dig. Laseren her og Oscar, må I gerne være på YouTube? Skal jeg lige svare? Ja.
Du må gerne. Åh, jeg kan i vores den. Åh, fint, fint. Jeg har en hypno i 29. Jeg kan i vores den også, vel? Det er jo. Nå, det er sgu fint. Ej, det er min også. Jeg må hellere lige se, hvad min var i. 408. Jeg, den, altså. Jeg skal gøre det. Tog vi hen i Volvo lige en fætter til morgen. Åh, prøv at se. Stå stille med den. Den er stor. Har du en executor? Nej. Det er den første. Ja, Mogens han bliver glad for en fætter. Det er altid godt med fætter. Tristan sidder John. Hvad skal din hedde? Jeg ved ikke. Skal give den et navn? De skal have et navn. Den hedder Executor. Jeg tror lige, hvor den er. Åh, 1600. Eller Karl måske. 1700. 17. Det er sgu mange. Jeg har fået noget skål. Jeg prøver lige at tage den hyppere her. Nå, Tristan, du fik den der udvikling alligevel. Det er sgu meget godt, altså sådan en aften her ude til kroner alligevel, at der sker lidt. Jeg synes ikke, det er blevet meget fedt, at der er det her Halloween. Altså, der er det virkelig meget. Det er ligesom om, det er blevet lidt. Ja. Ja, det er rigtig godt med drætinen. Det er bare med, at vi skal cykle rundt og få noget drætinekæmpe. Nej. Sådan der. Ej, jeg får med. Sådan. Okay. Vi skal cykle lidt rundt. Ja, vi skal have på stående i kunden. Hvordan? Tristan og Tobi, vi cykler. Og der er miau mere. Miau? Ja. Joff. En miu. Der er en miu. Ja. Det tror jeg nok ikke, at vi var... Det er nok ikke taget det sådan. Jamen, hvor er det henne der? Kør bare. Kør op og start på... Kør op og start på gennem, så tager jeg den. Tager vi. Der er du. 1. 2. Dygtig. Ja, der var en mere. Jeg tager den. Jeg skal sgu have så meget starter. Så lige med det. Så kan I lige se det fine lys, der er her på Aarhus. Når vi cykler rundt. Det har I sikkert set i en af de andre videoer. Og så gemmet er lige heroppe ved drengene, hvor de cykler op for enden. Det skal vi lige op og have. Ham der han ikke kan køre ind i sin sorte bil, og ham der tog Tristans plads. Den anden der i gennem, han er gul. Nå, I er klar? Jeg skal bare lige have genoplevet Mogens. Ja. Sådan. Kan du lige vente lidt? Du er så hurtig. Ja. Ej, man må ikke slå på klovnene, vel? Nå, er I inde? Er du inde, Tristan? Rosalina. Bum. Det var godt med en lille cykeltur her, ikke? Jeg har siddet ned til kursus hele dagen, så man bliver træt i ansigtet, så det er godt at komme ud. Der var Tristan Ninetales. Vi er lige ved at tage Gyarados. Vi tager den første nu. Viking Fie. Nu får jeg lige iskold vand i hovedet. Det ser meget flot ud, den der Ninetales.
Nu er den død. Den har fået en pil i, og nu er den død. Sådan. Og hov, hov. Nå, så er vi ved... Jeg nåede ikke at se, hvem det var. Nej, jeg har ikke bedt om, at Mogens skulle komme ind. Yes. Ja, du... Ja. Nej, nu er det den sidste, tror jeg. Men vi står derinde sammen med dig. Ja, det er lidt sjovt. Hvor... Tænk dig det. Jamen, ja, det ved jeg ikke, men... Nej, vi har taget. Ja. Det er der, der er langsomt. Så får vi lov til at slås med dig. Sådan. Goddat, morfar. Så kan det være, den hopper to levels over, eller hvad? Når man... Nej, det gør den så ikke. Hold nu op. Mister mig. Jeg har ikke bedt om, at den skulle tage Mogens. Det var da noget værd. Det gjorde jeg heller ikke. Jeg sagde, at den ikke skulle. Den gik mod mig. Min... Ja, jeg sagde, at den ikke skulle. Det kan vi se i videoen bagefter. Jeg sagde nej. Sådan der. Og så skiftede den over på den der. Hold nu op. Se, nu er den der ikke. Det er vi enige om. Hvis bare det er den der ved. Så har vi Jytte i stedet for. Så er I der, gutterne. Kom så ned med den, vikingepige. Jeg kan ikke se dig, Tobias. Så er der alle, mand. Småkage. Ja, der var du. Ja, så. Jo, men jeg skulle lige... Den var lidt langsomt om. Ej, den... Åh, oh, sådan. Den gjorde. Bare angriber alligevel. Bare angriber alligevel, så man gør det. Du er inde. Ja, jeg kan se, du angriber nu. Ja, men det, man skal aldrig stoppe op. Nogle gange så laver den det lag der, så skal du bare angribe alligevel. Det er unfair. Hold. Ej, hvad? Du var lige ved stregen. Jeg tager bare noget andet her. Nej. Mogens, du kan ikke tage den her. Så tager vi en tansak. Dig gider jeg ikke have med. Nej, jeg gider ikke have sådan en tiki med. Jeg tager Børge med. Det hedder min farfar. Og er I klar, drenge? Sæt i gang. Så tager jeg bare vikingfi alene. Hvordan kan det være... Var hun ikke hende, der var først der før? Nej, det var hun ikke. Ah, ja, ja. Det er fordi, de havde ødens prestige. De har tænkt, de fik lov til at være her længe, men det gør de ikke. Vi tager dem nu. Så cykler vi lige rundt. Og så cykler vi hjem. Det var bare en lille kort tur rundt. Og det er jo dejligt, at Halloween gør, at der kommer flere. Det bliver lidt sjovere at køre rundt i 3 kroner herude. Det er det, jer, der sidder og kigger med. I har sikkert det samme, hvor I bor. Masser. Sådan der. Er det Tristan, der angriber med Q-bone? Jeg kan ikke se det. Nå. Det der er vi ikke kunne se ordentligt, eller vi ikke ved. Er det der er plads til os, ikke Tobi? Nå, så Tobi angiver ikke, eller? Nå. Det er den sidste, vi mangler den her. Ej, det var meget sjovt, hvis det var Mogens alle tre, eller Exe.
Vil I lige være den? Sådan. Ej, en halv omgang, drenge. Så vi skal kun have den her. Det smadrer den, Mogens. Godt så, Mogens. Han får lov. Ja, det er rigtigt, der er en anden idé i det. Kom så, Mogens, ned med den Labrass der. Småkage, mand. Ja, jeg er lige ved at have den. Ej, det går lidt ondt på Mogens, den der. Den går ondt, den der. Man, vi tager den nu. Er der andre, der kommer ind, eller er det bare Pepe, der står og nakker? Det er så bare mig. Skide godt. Man, den er nu. Nu er jeg færdig. Oj, der var den. Godt. Jeg sætter X'e ind. Så det bestemmer du selv. Bestemmer selv, hvad du gør. Så cykler vi, ikke? Så har vi også lavet vores krig herude i dag. Ja, det var det, vi lige aftalte jo. Det er bare dig, der lige laver om med reglen lige på sidste øjeblik. Lad os gå videre. Jeg står i sin forsvar Pokémon, og jeg er lige der. Nu skal vi bare sætte med. Nå, men så fik vi da lige, hvor det tre kæmpe, vi igennem. Mr. Mime, det kan være, vi kan finde ham. Den har ikke været helt optimal i dag, den her kort. Jeg håber, de får løst det snart. Så det bare bliver nemt at finde. Peter! Er du med, min ven? Med så meget penge. Godt. Vi kører bare rundt her. Vi skal have den lange vej. Ja. Yeah. Jo. Vi kører snap der. Der kommer en cykel, Tobi. Væk fra vejen. Nej. Ja, det var også det, jeg mente. En cykelbil. Er du med, Tristan? Så tager vi lige en cykelnutur videre. En lille tur i området. På Halloween-jagt. Lige nu er jeg på noget, der er lige klar med. Om jeg får noget nyt, der er lige nu. Eller lige klar med, om jeg får. Jeg synes bare, det er fedt. Jeg har fået en ny Pokémon i dag. Jeg har det er mere end jeg fik sidste gang, vi var i haven. Jeg har 104.000, eller hvad vi har tænkt på, ikke? Vi er ude på Lars. Åh! Oh. Nå, det er bare gaslig. Jeg skal lige have den alligevel her. Hvor er du henne? Hvor er du henne, lille ven? Der. 124 forskellige. Har du fundet? Ja. Så kan jeg se det med. Så kører vi i helt mørke. Bum, bum, bum. Den er lidt lang tid, ikke? Der. 1, 2. Den hopper ud. Nå, skal jeg holde det? Ikke med dig. Ja! Ja. Pokédex. Jeg er 118, men jeg har set 127. Hvor er du 118? Ja. Må du ikke være sådan? Ja, ikke være sådan næste din far. Jeg skal lige se, hvor meget Dratini Candy jeg egentlig rigtig har her. Og kører godt med. 79. Jeg parer den lige omgang. Sådan. 1100. Jeg skal have den så højt op som overhovedet muligt. 1150. Jeg skal have den meget højere. Jeg slår rekorden. Jeg skal op på 3000. Jeg skal være den første også 3 i 3000. Og sådan er det. Ja, det er sådan, du skal være sådan 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000,
Det ved jeg ikke. Jeg skal bare op i 3000. Hvad er den her Jubber? Tror jeg, snart. Jeg kan ikke se den. Der. Der er to Drowsy. Den tager vi også lige. Og der er også Cubone, ja. Og kæft mand, der er mange, var. Det var godt, vi troede ikke, der ville komme flere Cubones eller noget. Nu vælter det jo bare i. Ej, jeg er skamme og ikke kan stå. Og flere er det bare Drowsy. Come on, Drowsy. En lille Drowsy. Jeg laver også snart en video, hvor jeg evolver alle mine, altså på Loggy. Så gør jeg det hjemme på computeren. Der kan man se. Der er to Cubones. Der er to? Ja. Så kan du evolve. Så du kan evolve? Men får nemlig to enorme træn, for det kan man ikke. Og du tager den ikke nu? Eller du evolver ikke nu? Ja, det kan jeg godt. Men Cubone er bare så kun 700. Åh, så lige meget. Ej, det er værre, så jeg tror, det er sådan 500. Men der er en, som er slippet væk, som er 750 for mig, så det. Og det kan være, at jeg skal prøve med den der og den der. Ej, hvad? Det skal du ikke gøre. Stopper vi. Der så den væk. Skider jeg. Jo, det skal jeg så. Det blæser lidt meget nu. Åh, disco. Disco. Og der er en til Cubone tæt på. Tror du, den kommer? Jeg slukker lige min telefon, ikke? Og så når vi kommer hjem, ikke? Mm. Skal jeg lige tjekke, om Cubone så ud i den. Og hvor vi bor? Fint, vi skal også hjemme. Klokken er mange. Så tager jeg Snorlax herover. Åh, jeg skal købe mig en powerbank til på lørdag. Åh, oh, der var Dragonair og Candy. Mwah! Er du stadig gode på her? Nej. Åh, oh, jo. Vi ses derhjemme, Tobi. 42 CP, Drowsy. Det var da meget hyggeligt. Der har godt nok været mange af de samme. Man skal holde det. Jeg skal bare have en masse. 6 Candy er det også nærmest. Ja, det er sgu da fedt. Men den gør det der, ikke? Så ståler den lige en gang, som den gjorde i starten, kan I huske det? Hvor den lige skal tænke, og så... Nå, det var fint. Ja. Det var en hyggelig lille tur, drenge. Nu er vi snart hjemme. Ja. Tak for det. Mm. Au. Ja, det er sgu fint. Jeg fik også lige power lidt op på gæret, tror du. Jeg synes også, det har været sjovt at sidde. Så er der en wheel. Og en Vitel. Jeg er snart level 27. Kom så, 27. Man bliver forpustet, at det ikke er cyklet sådan. Jamen, du er også i topform, og du spiller fodbold hele tiden. Jeg sidder bare på min flade røv hele dagen. Nej. Kun Cubone og... Åh, der var Candy. Sådan. Vigtigt. Tusind tak, fordi I kigger med. Det er så sjovt at lave de her videoer. Husk at like videoerne, så kan vi lave mange flere af de her episoder. I må også endelig meget gerne smide en kommentar eller noget, hvis der er noget, I synes, I kan gøre bedre, så vores videoer kan blive endnu bedre. God dag til jer. Hej!